Tada! Fuck, min ben er ikke ordentligt på. Så sætter ordentligt på. Ja, det er ordentligt på. Hvem er der råber? Det er Tilde. Er Tilde? Ja. Ligner han ikke. Du ser for helvede. Hej Mathias, vi ses træning. Jeg synes godt, at den is skal spise, Bæs. Jeg vil lægge. Fuck, man. Det passer egentlig godt sammen. Du råber, hvad der er. Ja, det gør vi. Du skal åbne øjnene. Du har bare kastet op i Jeg den kan her. ikke dreje mere rundt. Du sparker ham. Stop. Okay, jeg har det. Skal jeg sådan stoppe nu, eller hvad? Det er bare ikke, jeg bliver en hund nu. Men jeg har så ikke tid til det her.